ikke lige er til nødder, der kan tåle det, så er der også nogle andre. Det her det med hasselnødder. Dansk almindelig hasselnødder. Ja. Og det er faktisk sådan, at hasselnødder, det var noget af det, som man også brugte i madmors husapotek. Fordi det var godt med koste. Men faktisk så sagde man også, at hvis det var sådan, at man drak en tår over tørst, så tog det fuldstændig. Så man kan hele muskaten ved at spise hasselnødder. Så nu kan jeg prøve at gå fire her og spise lidt af den her hasselnødder. Det er jo faktisk ignorant, at det er rigtig fint at købe. Det er faktisk sådan lidt en videnskab at lave, fordi de skal stå længe i ovnen og bare tørre. Og så er det rigtig meget luftfugtighed til, for at de klasker sammen, når de laver det. Så det er nemmest at købe i sådan en stor meget. Det er forskellige andre smag. Man kan også kornsuppe, som tilfældet her, eller i pandekager. Under krigen, der hjalp det var faktisk med at spare både på kødet og på melet ved, at man brugte havre. Blandt andet så var der en populær ting som havre. Men som sagt, det sparede altså også på kødet her. Det er jo sådan, at havre var den sidste kornsort, som man høstede i gamle dage, og derfor så var man i gang i en rigtig stor fest, når det var sådan, at det sidste næ, det blev høstet ude på marken. Ja. Og det næ, det aller sidste næ, det kaldte man havrekælling. Man klædte det ud som en kvinde, og den sidste kvinde, som vandt det her næ, hun måtte altså danse med havrekællingen til høstfesterne, hvilket hun var ret træt af. Hun måtte også se til bords med havrekællingen. Og det var lidt surt, for man håbede jo egentlig på, at man kunne sidde eller danse med kalene. Ja. Havresuppe, ja. Ja, og der er forskellige krydderier i også. Det er så det, vi har valgt. Den lidt eksklusive model her. Det er havresuppe, og det er en gammel opskrift fra 1847 fra et dansk kogebog. Velkommen til at smage. Det her, det er blendet i